Sommerland, sommerland, som Sommerland Sjælland. Som Sommerland Sjælland. Er I spændte? Som Sommerland Sjælland. Det lyder del med godt, det er vi også. Sommerland Sjælland. Linse er en afrikansk landerfalk, altså landerfalk. Lidt mindre end vandrefalken, næsten lige så hurtigt. Og når jeg siger næsten lige så hurtigt, så er det 100-150 km/t i vandret flugt. Ej, det gider vi ikke vente på. 1-2 flyv. Som Sommerland Sjælland. Sommerland Sjælland. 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 Som Sommerland Sjælland. Som Sommerland Sjælland. Sommerland Sjælland. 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 Som Sommerland Sjælland. Som Sommerland Sjælland. Sommerland Sjælland. Her har vi årets attraktion i forhold til rovfuglesiden her i Sommerland. Her har vi Smilla, som er en Dellas havørn fra Rusland. Primært Kamchatka-halvøen findes den på. Hun er 3 måneder, lidt over 3 måneder gammel, og har en voksen dame her i hvert fald i størrelse at se til lige nu. Og har en vægt, jeg står og bæver lidt med hånden her, for hun har altså en vægt på lidt over 6 kilo. Prøv at lægge mærke til de kraftige fanger her. Altså nogle kraftige fødder, som ørnen primært bruger til at fiske med. Og den lever primært af fisk og andre fugle, der lever ved havet og ved indsøer. Hun har et vingefang, når hun er fuldvoksen på mellem 2,5 og 3 meter, og man kan se, at nu er hun lidt våd her, fordi det har regnet en lille smule i dag, så hun er lidt klattet sammen, men altså et seriøst vingefang. Og ørnen her er altså cirka en tredjedel større end vores hjemmehørende havørn, altså den danske havørn. Vi har jo 2 forevisninger i dag, hvor vi flyver med fuglen her og formidler om, og folk har også den mulighed at få lov at stå med en havørn som den her på Hansen. Det er jo ret sjældent og ret unikt. Og næste gang vi er i Sommerland Sjælland, det bliver den 2. september, så kom og se med. Sommerland, Sommerland, som Sommerland Sjælland.